vist, hvordan man hægter sådan en fin lille blomst. Det er et hurtigt lille projekt, som man kan bruge for eksempel til at sy på en cardigan, en hat eller bare som hårpynt for eksempel, eller noget helt andet. Det første vi skal gøre er som altid at lave en lykkemaske. Og herefter skal vi have 4 luftmasker. 1, 2, 3, 4. Så skal vi lave en kædemaske ned i den første luftmaske. Vi har nu dannet en lille ring, som vi skal arbejde i. Og vi laver herefter 4 luftmasker. Og denne lille streng her tæller som en stangmaske plus en luftmaske. Vi skal have 5 stangmasker mere. Og imellem hver stangmaske skal vi have en luftmaske. Vi har nu i alt 6 stangmasker, inklusiv den første, som er en streng af luftmasker. Og vi skal nu slutte vores lille hjul sammen her ved at lave en kædemaske i toppen af den første stangmaske. Herefter skal vi vedhæfte det nye garn. Og det gøres ved at føre det ind igennem luftmasken, således. Så vender det lidt om på bagsiden. Så klipper vi det andet garn. Og binder det nye fast med en dobbeltknude. Og jeg skal have en luftmaske mere. Og i min næste V-sting her, skal jeg have 4 stangmasker. Herefter skal jeg have 2 luftmasker. Og så skal jeg have en kædemaske ned i det samme V-sting. Herefter 2 luftmasker igen. Og 4 stangmasker ned i næste V-sting. To luftmasker igen. Og en kædemaske. To luftmasker. Og 4 stangmasker i mit V-sting. To luftmasker.
og en kædemaske ned i samme væv. Og på den måde fortsætter jeg hele vejen rundt. Jeg er nu nået hele vejen rundt og skal til at slutte rækken af ved at lave en kædemaske ned i den første luftmaske, som vi lavede til at starte med. Jeg strammer godt til. Klipper mit garn. Fører enden ind i løkken. Og strammer godt til. Jeg er nu færdig og klar til at sy mine ender ind.